forhold til danske arbejdspladser, med at vi selvfølgelig skal kunne kombinere et indre marked med at have et stærkt velfærdssamfund, som er stærkt og solidarisk, og hvor det er rettigheder og pligter, der gælder. Lad os se os lige. Jeg har rejst mig, ikke for mig, men jeg har rejst for byen, og når jeg selv sker på den rette, som jeg har bestilt, og offentliggør her i dag, så er der to ting, jeg hader og bryder og det glad. Herre formand, må jeg lov at synge sammen der? Tak. Der er en million på vej til dig. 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 Ja. Nej, men Er der også noget godt? jo, Jeg har ikke set det fra en tale. nej. Men jeg vil gerne blive med det. Altså, der er en million på vej til dig. Altså, det skal man bare udklare, hvem dig er. Men jeg vil lige vende tilbage til et øjeblik, fordi jeg vil gerne tage nemlig erhvervsskattelettelser og Vækstpakke 2, og der ved jeg ikke, om det rækker med en million, der skal blive op i milliarder. Men for lige at blive i det her emne og gøre det færdigt, lad os sætte os ved et forhandlingsbord, siger statsministeren, jamen jo,